Åh, oh godt. Kan du sit? Kan du sit? Ja. Så fik du. Ja. Vi glæder helt i. Nej, for selv. Se, vi er ordene. Hun plejer altså ikke at være generet. Er det godt eller skidt? Hva? Ja, er det godt eller skidt? Hva?
samme tiltrækning på mig. Nej, det har jeg.